Hvad gør du med de der tear-offs? Du ved godt, der, du skal køre med sådan en lang stang. Ja. Noget. Jamen, jeg rykker dem ikke af. Er du sikker? Jamen, jeg kan lige over bagved, så tager dem lige ned i bukserne. Nå, det gør vi jo i Nordjylland. Ja, der skal de hjem og vaskes igen. Ja, det er jo det. Jeg snakkede med Brian K. Jørgensen for mange, mange år siden, hvor han sagde, at han huskede helt tilbage fra dengang, de var børn, ham og Jesper. Ja. Hvor de sad i badekart med rulloffen, og så sad og hang det til tørre og rullede det op igen. Ja, det var sat nemt med genbrug. Ja. Hvad, er det gået godt nok i år? Jamen, jeg synes lige, jeg skal i gang. Nå, hvorfor? Jamen, jeg har ikke rigtig fået kørt noget på den nye efter det der Supercross. Nej. Nu er jeg kommet over på Husqvarna der. Var det ikke sjovt nok at køre Supercross ellers? Jo, det var en fed oplevelse. Ja, jeg håber at også, at jeg kommer til næste år. Eller i år. Jamen, næste år. Men næste år, så kører du for ligesom at kan blive noget, ikke? Jo, nu har du ligesom, nu har den der eufori lagt, som er mange publikum og det, ikke? Jo, ja. Lige præcis. Hvad med til DM i år? Jamen, det bliver på den der, så må det lidt af en top 5. Ja. Det er da også fint. Ja. Det kunne du være konge, hvis det er vanvittigt. Hvis vi kunne og du er entreprenør og det hele. Ja. Så du kan selv bygge banen, hvis det er, så det hele det passer til dig et eller andet sted. Og udenlands, det er du også begyndt at komme i år. Det er vel også noget, der kan give dig det sidste. Ja, det håber jeg. Ikke? Nu mangler jeg lige et sekund, der i kvalen dernede. Så jeg tror, jeg kvalte ind som 42, ikke? Bare nogen af 70 til kvalen der. Så det var det mega jo. At 0,8 sekunder, har næsten taget 10 pladser. Ja. Men det er sådan, det er. Var det sådan, du kørte fuldstændig bukket for at kunne køre? Nej, ja, det var lidt. Okay. Det var lidt. Ja. Men jeg havde kørt 2 timer på den nye model, der, så jeg kom ned og endte nogle gange armpumpe og stresse. Og, ja. Og tæer-offen skulle ned i lommen. Og... Jamen, der var mange ting at tænke på. Ja, der var mange. Ja. Nu er jeg lige nede og træne i lørdags nede på Møllen. Næste afdeling. Ja. Så der håber jeg lidt bedre med. Men lige var nede og prøve banen inden også. Mm. Det gør en kæmpe forskel, ikke? Ja, det gør. Ja. At man ved, hvor man skal presse. Var det første gang, du kørte de dræner, eller? Ja, det var. Ja. Så det var lidt stressende det hele. Og så er du også ude at prøve Randers. Ja. Så du ved, hvordan den virker. Det er jo der, vi glæder os. Ja, også op. Blandt andet til det. Jamen, det er også en god forberedelse til Adang. Ja, det kunne ikke være bedre. Ja. Men top 5 i år til dig? Ja. Tillykke med det. Det håber vi på. Ja. Det gør vi.